Nu skal du høre om det finurlige væsen Illy. Illy har 2 ben, 2 arme og en nagle lige midt på maven. Hun har også en hale, og for enden af hendes hale er en skinnende krystal, der giver hende magiske kræfter. Men det mest særlige ved Illy er, at hun har 2 hoveder. Det ene er en enhjørning, og det andet er en høne. Illy rejser verden rundt på sit store piratskib sammen med sin bedste ven, Ildfeen. Ildfeen er en lille lysende skabning med vinger lavet af stjernestøv. De 2 venner har oplevet mange eventyr sammen. En gang stoppede de evig regn på en fjern ø med en magisk fløjte. En anden gang hjalp de en troldkvinde med at holde en fest for havets dyr. Men denne dag var noget helt andet. En tidlig morgen så de land i horisonten. Det lignede en stor festplads med flag, balloner og farverige telte. Det ligner et cirkus, sagde Illys enhjørningehoved. Det må undersøges, sagde hønehovedet. Men da de gik i land, blev det hele stille. Flagene blafrede i vinden, men der var ingen mennesker eller musik. Kun et stort, tomt cirkustelt midt på engen. Hallo, kaldte Ildfeen og fløj op i luften. Er der nogen? Bag en vogn dukkede en lille klovn op. Han så trist ud og havde en tåre malet på kinden. Cirkuset er forsvundet, sagde han. I går aftes var her fyldt med artister og publikum, men i nat forsvandt det hele, som om nogen havde tryllet det væk. Det lyder som et mysterium, sagde Illy med begge hoveder i kor. De begyndte at lede. Illy brugte sin hale til at lyse mørke hjørner op. Til sidst fandt de en lille bakke bag cirkusteltet, hvor de fandt en stor, sort hat. Illy kiggede ned i hatten med begge hoveder og råbte med det samme. Se! Hele cirkuset er nede i hatten! Hvad er der sket med jer? Spurgte Illys hønehoved ned i hatten. Så råbte en elefant op til dem. Vi er blevet fortryllet og gemt i hatten af en troldkvinde, der kom forbi vores cirkus. Og siden har vi været så triste. Måske kan vi hjælpe dem med at komme i bedre humør, sagde Ildfeen. Og Illy nikkede med begge hoveder. Vi må få dem til at grine, sagde Illys enhjørningehoved og lavede en masse sjove grimasser. Ildfeen dryssede stjernestøv, der kildede i næsen, og klovnen begyndte at lave en sjov dans. Da cirkusartisterne så alt det, begyndte de alle at grine og danse med. Med det samme begyndte hatten at vibrere med magisk energi, og før de vidste af det, var hele cirkuset kommet op af hatten og stod foran Illy og Ildfeen. Tak, råbte en lille mus, som var cirkusdirektøren. Han kastede sin hat i vejret. I har reddet os! Som tak fik Illy og Ildfeen ærespladser i manegen, og den aften optrådte de alle sammen med cirkuset. Illy spillede fløjte, Ildfeen lavede lysmagi, og publikum klappede og jublede. Der var flotte dansere og klovne, der lavede ballonfigurer, der kunne flyve. Til sidst fløj Illy rundt i cirkusteltet, og alle klappede begejstret, for de havde aldrig set et væsen som hende før. Da natten faldt på, spurgte de cirkusdirektøren, om han ville passe på deres piratskib. Det ville han gerne. Så gik Illy og Ildfeen afsted på stien, der ledte væk fra cirkuset og vandet. De vendte sig om og vinkede en sidste gang til cirkuset. Hvor må vi skal hen nu? Spurgte Ildfeen. Et sted med endnu flere eventyr, sagde Illy, og spillede en lille melodi på sin fløjte, mens stjernerne blinkede over dem. Tak fordi du lyttede med til Illys eventyr. Ha' en fantastisk dag.